Yep. Ja, vi er klar. Okay. Vi laver et forsøg her. Vi måler TDC's netværkshastighed. Vi får en 5 megabit cirka. Ja, det er da meget godt i uploaden, må man sige. Ja, det er fint. Og hvad har vi? Oha, eller i downloaden. Downloading og en. Og det er upload. Omkring en i upload. Ja. Ja, det er ikke alverden. Nu skal vi se, om vores teori holder her, om båndbredden bliver delt på sådan en mobil mast. Det er vi ret sikre på. Så vi starter en dobbelt. Yep. Hovsa, hvad skete der der, hva'? Så er der kun halv båndbredde til hver af de her telefoner. Det må I gøre bedre til at se. For satan, man. Det er ikke godt nok. Fuldstændig halv båndbredde. Hvad hedder det? Snyder de eller sådan noget? Eller ja, de snyder os. Det er halv hastighed. Nu kan vi lige prøve på min her til sidst. Og se. Nu er I jo også lidt nemme at snyde, ikke? Så. Jo, men to netværk på TDC, det holder jo ikke. Og så tester vi med en igen. Hvad får vi så? Hovsa. Hovsa, så har vi sørme fuld spade på. Og det er bare ikke godt nok til at se. Det må I gøre bedre. Op med nogle flere mobilmaster.